Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forcing, og whoop fucking whoop, hvis vi skal spille noget mere Geo Truck Simulator 2. Jeg sidder lige nu på server 1 i online, og jeg har simpelthen fået betalt alt mit lån af, og har lige nu 2,2 millioner, så det betyder, at vi skal til at have købt en ny lastbil. Som det ser ud lige nu, så har jeg én garage i Aalborg, og der er simpelthen plads til tre lastbiler, og jeg har kun to, altså jeg har min Volvo, jeg har min Scania, og så kan jeg ligesom se, at der er meget tæt kapløb mellem Mercedes og Man i kommentarerne, så jeg tænker lidt på, at vi tager en af de to og køber, og så må vi se, om jeg kan få sparet sammen til en garage mere, eller i hvert fald gøre garagen i Aalborg lidt større, så vi kan købe nogle flere lastbiler hen ad vejen. Husk nu, jeg sidder faktisk og streamer i hvert fald en gang i ugen noget Geotruck, hvor jeg bare ligger og kører frem og tilbage og hygger mig med chatten og alt sådan noget. Og det er inde på twitch.tv/mrforcing, og jeg går faktisk live i aften fra kl. 7 af. Bare lige FYI. Men i hvert fald, vi skal have kigget på, hvad vi kan få tilbudt her. Så det jeg gør, det er, at jeg går ind under lastbilforhandlere. Og så tror jeg ved ikke, skal det være en Mercedes, eller hvad skal det være? Vi har Mercedes der, og så har vi en Man her. Har vi en Man forhandler? Det har vi faktisk. Vi har faktisk opdaget en i Berlin. Så lad os lige besøge den valgte forhandler, og se, hvordan overledes, at det kommer til at gå her. Okay, man kan simpelthen købe en dejlig lille bil. Det har vi ikke sådan rigtig lyst til. Så jeg tror bare, vi kører videre her. Bum. Vi har en lille Man til 749.000. Den har 320 hestekræfter. Ja, okay. Brændstof der, Sunny Yellow. Ja, okay. Lad os se, hvad der ellers er. Så hvis vi giver 800.000, så er der en til 480 hestekræfter. Ja, ja. Vi har en til 1 million til 480 hestekræfter. Det er vel okay. Og så har vi en her med 440. Ja, ja. Og så har vi et 1 til 1,1 med 540 hestekræfter. Holy shit, mand. Og så har vi en her også. Oh, satan, den er blå. Den er pæn. Oh, den er sort. Nej. Og så har vi en med 680 hestekræfter, mine damer og herrer, til 1,4 millioner. Den tror jeg bare, vi tager. Vil du køre i din nye lastbil? Ja, gud fanden ved jeg det. Og så skal vi lige have fundet Aalborg. Den er der. Og der er plads lige der. Bum. Tak for dit køb. Nyd din nye lastbil. Vi sørger for, at den gamle bliver kørt til din garage i Aalborg med det samme. Sådan. Okay, og vi lander simpelthen et sted, hvor at det er mega mørkt her. Så det er jo sådan lidt noget skidt. Som I kan se her, så kører det jo meget godt. Se om jeg kan finde ud af at starte på skibet her. Det kunne jeg. Og den kører jo. Den lyder da meget godt. Det gør den. Jeg ved ikke om vi er i Berlin eller hvad vi er. Indtaget. Det kan vi næsten lige kigge efter her. Rup, rup. Vi er simpelthen i Berlin. Så det er jo super. Så det gælder om for mig. Det er at finde en fragt her fra Berlin af, og så et eller andet sted. Fordi vi skal da ud og prøve den her nye lastbil. Det er da helt 100. Den er, altså nu er det godt nok mørkt herinde, men det ser altså vildt lækker ud. Der er noget GPS dernede og alt muligt lækkert. Det er simpelthen, det er altså fedt. Men i hvert fald, jeg vil ind og se, om der er noget fragt. Eller om vi skal sove lidt. Vi skal sove lidt før, at der er plads til noget. Så det tror jeg lige, jeg vil smutte hen og gøre. Det er der sted, du kan sove, men du er ikke træt lige nu. Nå for hulen. Det vil sige, så kan jeg kan ikke få lov til at, fordi det er online, så kan jeg ikke få lov til at sove, fordi du mister altså ikke det her fatigue, altså træthed, når det er sådan, at du spiller online. Så det eneste, jeg sådan set kan gøre, det er bare at tage chancen og køre hen et eller andet sted. For eksempel scanbuilders her, og så se, om de har noget last til os. Ellers så skulle jeg være så smart at lige gå ind i en single player og så lige få sovn lidt eller få det til at køre rundt, men det gider jeg sgu ikke lige nu. Så vi prøver at køre hen til Scanbuilders og se hvad der er af last og fragt der. Bummelum, så er vi simpelthen ved Scanbuilds, og jeg kan se der er der i hvert fald noget man kan køre med, så lad os se hvad der er. Der er simpelthen noget til Slovakiet, der er noget til Hamburg, og så er der noget andet til Hamburg også.
Den der giver 58.000, den her giver altså 100.000, men det er altså også en vigtig eller en værdifuld fragt, og det er en hastelevering. Så vi tager lige og kører nogle gaffeltrucks til Hamborg. Og de er simpelthen lige der. Vi ser, om vi kan bakke derhen. Det kunne være meget fedt indtaget. Hvis vi gør sådan her. Kan vi gøre det sådan? Ja, det tror jeg nok lige, vi kan. Det går lige på spidsen der. Sådan der. Se. Bum. Og så er vi godt på vej. Lad os se her. 4 timer og 52 minutter, mener den tager. Det er en distance på 301 km. Dog. Så whoop fucking whoop. Lad os se, at komme i gang. Nøj, den trækker godt. Det var helt åndssvagt. Hold da helt op. Det er delen dullen vildt, det her. Hold da op, hvor den trækker. Det kommer til at give nogle bøder, det her. Hold da helt op. Hold da helt op, efter at være kommet på motorvej, så går det bare en vej, og det er simpelthen bare, at den stiger bare i hastighed, som om, at den ingenting havde med sig. Og det skal altså lige siges, den trækker altså 11 tons gaffeltruk på en trailer her. Det var vildt. Altså, det kan virkelig godt betale sig at købe de store lastbiler fra starten af. Jeg havde nemlig sådan lidt overvejet, at vi kunne bare købe en til 700.000 til at starte med. Men jeg er altså glad for, at vi lige YOLO'ede og så bare købte den store model her. Det er helt åndssvagt. Det er lige før, jeg skal have lavet den her trøje om til, at Mr. Forsen kører også med en. Hold da helt om. Men i hvert fald, som det ser ud lige nu, så har vi lavet lidt om på forretningsplanen. Fordi nu har vi jo fyldt vores garage på tre pladser i Aalborg ud. Så vi skal næsten have fundet ud af, hvordan og hvorledes, hvad det koster at opgradere den til at have 5 lastbiler i stedet for. Og jeg mener lidt, det ligger på omkring en million, så det er jo ikke fordi, det er så lang tid. Altså vi har 800.000 lige nu, og jeg skulle gerne kunne aflevere for 100.000 med den her fragt. Derudover, så når jeg streamer, så når jeg altså også en 3-4 ture med nogle gode betalinger. Så må ikke, når det er sådan, at jeg har streamet her næste gang, som by the way er i aften kl. 7, så kunne det godt være, at man havde råd til at købe en garage, og så kan begynde at spare sammen til at få en Mercedes, som folk har kommenteret rigtig meget om. Men i hvert fald, til jer, der har kommenteret magen, det kan jeg så godt forstå, I har. Okay, der er cirka 200 km tilbage, det vil sige, det er cirka 3 timer, men hvis jeg kender mig ret, så skal vi nok nå det inden for 3 timer. Det er da ingen problem. Men heldigvis, det er ikke fordi, der er så mange online lige nu. Jeg tror, der var 70 på, da jeg loggede på. Det betyder bare, at der er mindre trafik på vejene, så det er jo sådan set lækkert nok. Så vi giver den bare gas og håber lidt på at undgå alle de her bøder her, fordi det har jeg altså ikke slået fra, fordi jeg synes, det fjerner lidt af den der relevans, som der er til at være en lastbilschauffør, som der bare skal køre pænt og alt det her. At jeg så ikke gør det er bare ærgerligt, men så er der lige de her bøder her til at straffe mig, når jeg gør noget forkert. Ej, hvor den altså bare ligger godt i de sving her. Det er jo helt åndssvagt, og den kører bare fantastisk. Altså, det er lige før, jeg har lyst til at prøve at bremse for at se, hvordan bremserne er, men må ikke det kommer på et tidspunkt. Men i hvert fald, den kører bare flydende. Det er jo helt vildt. Det er jo helt ekstremt. Og den holder bare sådan en jævn hastighed, og... Nej, hvor jeg er ked af, at jeg ikke har mit ret lige nu. Okay, der er en lille time, før vi lander i Hamborg, og jamen, det kører altså bare stille og roligt. En dejlig tur, jeg faktisk har fundet her. Stort set kun motorvej. Man plejer altid sådan, når der er en time til det sted, hvor du er, så er du lige omkring. Altså, så skal du til at dreje fra diverse motorveje for at køre ind i byen. Men i hvert fald 55 minutter, mener den, der er tilbage, og vi har da fået hentet lidt... Vi har da forhentet lidt tid, men den kører altså også gudeskønt, den her.
Men det er også det, som jeg sidder og tænker på. Må det ikke også, når det er sådan, man kører de dyre lastbiler, altså kører alle lastbiler, bare gudskønt. Men i hvert fald, jeg er rigtig glad for min man, og jeg glæder mig sygt meget til at streame næste gang og vise mine seere det her, den her nye indkøbte lastbil. Hold da helt op. Men i hvert fald, vi skal til at dreje fra her. Det ser ud til, at vi kommer på en anden motorvej, som vi så lige skal køre lidt på, og så er vi ellers bare af den igen, ser det ud til, fordi at vi er simpelthen fremme om 32 minutter, så det er jo sådan set fedt. Men jeg sidder og tænker lidt på, det kunne være, at næste gang jeg skal købe en lastbil, at jeg måske skulle prøve at købe den helt lille model, og så ellers bare bygge den op, ligesom at vi får tjent pengene ind med den. Det vil så sige, at hvis der sådan, jeg går efter en Mercedes eventuelt, så for hver gang, at jeg får købt noget, eller kørt et last med den, kan vi lige lade være med at køre galt her. Hver gang vi får kørt en last med den, så kunne vi jo eventuelt køre hen og så i en shop, og så opgradere den sådan stille og roligt, fordi vi er jo ved at have niveauerne. Men det gør jo så bare det, at vi sparer nogle penge til at starte med at købe den. Altså, det vil sige, at i stedet for at give 1,4 millioner for en lastbil, så kunne vi faktisk nøjes med at give 700.000. Så det vil gøre sådan, at vi er lidt hurtigere til at få gjort, eller vi lidt hurtigere kan få sparet sammen til en ny lastbil, og så køre med den noget hurtigere også, og så stille og roligt simpelthen bare voks og voks og voks og voks og voks og voks. Men i hvert fald, vi lander i Hamburg nu. Jeg skal faktisk bare til højre herhen, så jeg vil bremse ned. Og så vil jeg lige kigge på damage, der er 0%. Det er super, ingen vedligehold eller noget. Vi skal mod centrum, det lyder bare skønt. Med vores gaffeltruk så. Og så bliver det spændende at se, hvordan og hvorledes vi kommer frem her. Vi skal lige holde øje med, at der ikke kommer nogen, fordi det ser ud til, at lysreguleringerne de er bare helt fucked. Men i hvert fald, jeg tror det ligger lige hernede af, hvis jeg drejer til højre her. Og så ved jeg ikke, om det ligger lige på højre hånd herinde i Hamburg. Sådan der. Det ser ud til, at vi skal et godt stykke ned. Der er også noget havn dernede, kan man se. Nogle kraner og alt muligt. Det kan være, det er dernede, vi skal. Ej, det er her på højre hånd. Så det er jo bare super fint. Det er lige her, ja. Bum, bum. Og så er vores jomfru-rejse sådan set overstået. Bum, som det ser ud lige nu, så afleverer vi den altså med 0%, men det kan nå at gå galt endnu. Han vil gerne have den sådan vendt om der. Ved I hvad? Det skal han få. Så! Den der, 0%. Jeg er vildt spændt på at se, hvordan og hvorledes, at det går her. Vi har brugt 100 liter benzin. Ja, selvfølgelig, det kan man jo ikke rigtig spare på, fordi vi giver den jo altså bare alt det gas, vi kan. 100.575 XP, og vi er godt på vej mod niveau 25 her i Euro Truck Simulator 2. Men i hvert fald, 897.000 er vi oppe på nu. Vi har tre lastbiler, vi skal have sparet sammen til en garage. Jeg ved ikke, om man kan se det her måske, hvis vi går ind under garage, og her kan vi så opgradere eller et eller andet. Lad os prøve at se her. Det koster simpelthen 1,1. Vi kan simpelthen gøre det for 750.000, og så får vi to ekstra pladser til rådighed. Ved I hvad? Det tror jeg lige, at jeg gør. Bum! Sådan der, så har jeg simpelthen plads til 5 lastbiler nu, så det vil sige, det indkomst, jeg får kørt ind nu, det skal simpelthen gå til en Mercedes, som der garanteret også koster de her 700-800.000. Og det er jo bare et lækker headquarters, vi har fået op i Aalborg. Hold da helt op. Det ser hammerne lækkert ud. Med plads til 5 lastbiler, mine damer og herrer. 5 lastbiler! Sådan, jeg har lige fundet en Mercedes-Benz lastbilforhandler i Rotterdam. Og ind og kigge her. Og hvis jeg så lige tager en op her, så kan vi se, den koster 758.000. Så hvis jeg kan få sparet det sammen, så kan vi faktisk få en lastbil og køre med den, og så for det, den tjener ind, så kan vi altså købe sådan nogle ting, sådan så den bliver lige så god som alle dem her. Hold da helt op. Hvad koster den dyreste? Den koster simpelthen 1,5 simpelthen. Så det vil sige, at 750.000,
det er faktisk halvdelen af prisen af den her, men du får altså også en lastbil med 598 hestekræfter ved at give 1,5 millioner. Så det er sådan set fedt nok. Men i hvert fald, det kører bare utrolig godt. Vi er nede på 147.000. Men jeg har en stor garage. Jeg har tre lastbiler indtil videre, og der er kun mig, der ligger og kører for dem. Så det er bare herre fedt. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Husk nu, i aften på kl. 20 af, der sidder jeg højst sandsynligt live med at sidde og streame det her på Twitch. Du kan finde linket ned i beskrivelsen. Og så håber jeg ellers, at du fortsat får en god dag. Indtil næste gang, folkens. Hej hej.